Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi fyre noget krudt af. Og det her det er vores sidste fyrværkeritest fra denne sæson. Som I kan se, vi har et batteri, nogle bomberør og raketter. Det er sådan lidt hygge, så lad os egentlig bare komme i gang. Så tager vi en afkastraket til at starte med. Yes, og så tager vi en Flighty Mini 2. Yes, som I kan se her, jeg ved ikke om I kan se det, så ser vi lige her. Yes. Woo! Så går vi lidt videre her. Så tager du bare en ting. Ja, så er 2 mm. Tak, og det var så en 20 mm fra til Hansen. Jamen, så går vi lidt videre, så nupper vi sådan et afkast bomberør her. Yes, så skal vi lige hurtigt have hul på den her. Yes, så tager vi et afkast bomberør. Så løber vi. Tak. Yes. Hvad skal vi tage nu? Du vælger. Jamen, så lad os bare fortsætte med bomberørene. Romantic 1. Yes. Så får vi lige det her. Den er sgu meget nemt, så her. Der er lighteren, og så går vi over og sætter det. Yes, vi har sådan en romantic bomberør her. Ja. Tak. Fint knald på. Nå. Yes, så går vi videre. Tager en Hansen 30 mm her. Yes, så nu tænker jeg, at vi tager en Mandø. En Mandø-raket her. Let's go. Yes. En Mandø 4 her. En kl. 12-raket.
let's go. Let's go, let's go. Så hvis vi fortsætter med temaet her, så kan vi tage sådan en Dr. No. Yes, så tager vi en Dr. No. Ja, tak. Tak. Jamen, så tager vi så landede vores Dr. No landede igen, som I kan se her. Vildt nok. Vi tager et afkast 25 mm salute fra her, yes. Tak. Så går vi videre til et Friday Maxi 2. Ja. Yes, her. Tak. Og så tager vi et Fatas Morgana bomber her. Yes. Skal I se her. Skal det lunken? Der er allerede stig op her. Ja. Ja, tak. Yes. Tager vi lige her. Så har vi et Fata Morgana bomber. Ja, tak. Ja tak, hvor er det fedt. Og så går vi videre til den sidste ting. Og det er sådan et her afkast batteri, 20 skud. Og så skal vi se her, jeg ved ikke om I kan se det, men 117,1 gram, 20 mm. Ja, så den kan du få lov til den. Okay. Så, ja, yes. Og så hvis du bare lige tager den med dig, så gør jeg på afstand. Okay. Yes, så tager vi det sidste i den her test, som bliver et Outcast batteri for Boombox, juniorboxen for Outcast. Ja tak, du fyrer! Så lige en sikkerhedsfontæne på. Let's go! Let's go! Hvor er det fedt, hvor er det fedt, hvor er det fedt. Ja tak! Woo! Woo! Ja tak! Ja tak! Tusind tak, fordi I stod med i den her test. Vi ses til næste sæson. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej folkens. Hej!